Jeg står der her med Thomas Hindsby, som der er en af arrangørerne på Silhuetten. Og Thomas, hvad er det for en idé, jeg har fået med at holde festivaler rundt omkring i landet? Kan I ikke bare blive på Sjælland? Det kunne vi sagtens, men det ville da være synd. Hvad så med jer herovre på Fyn? Og måske i Jylland næste år. Vi vil jo gerne have, at alle har mulighed for at komme og høre noget fed musik og have en hyggelig dag sammen med deres venner og kolleger. Så derfor tænkte vi, det var ikke nok kun at holde det på Sjælland. Vi vil også gerne herover. Er det gået som forventet? Det er gået som forventet på den måde, at nu har vi kun holdt én festival indtil nu. I dag er nummer 2 festival. Vi skal holde den tredje om 3 uger i Hillerød. Og den første festival er gået rigtig godt. Der var rigtig mange glade mennesker, der var god musik, og det hele var rigtig, rigtig dejligt. Vi kunne godt have tænkt os, at der var lidt flere, der havde købt billetter, men sådan er det jo, når man starter noget nyt op. Det tager lidt tid lige at komme i gang. Men dagen gik rigtig godt. Det var en super festival, vi havde på Østerbro. Og det ser også godt ud i dag jo. Ja, vi må håbe på, at der kommer flere i løbet af dagen. Det gør der helt sikkert. Jeg kan se, at der bliver ved med at komme folk ind, så det tror jeg bestemt, der gør. Hvor mange gæster forventer jeg at få? Her i Odense? Ja. Ja. Vi håber i hvert fald på at få 500 betalende gæster. Det er sådan målet. Det vil vi meget gerne. Gerne flere, men helst mindst 500. Hvad har du set mest frem til i dag? Jeg har set mest frem til at møde jer for eksempel, som jeg jo kender fra gamle dage. Og møde en masse mennesker, som jeg kender, og se hvor godt de har det, og de hygger sig. Og så høre noget fed musik. Der er jo musik for enhver smag. Der er både heavy, og der er pop, og der er DJ, og der er det hele. Så faktisk hele dagen har jeg glædet mig rigtig meget til. Mange tak for interviewet. Selv tak. Altid en fornøjelse.